tilbage. Det kilder maven. Tunde, hold det, Rane. Jeg kan ikke stands til. Og det kilder alt for meget maven. Chili, du skal lige huske at skubbe hende. Husk at skubbe. Pas på, pas på. Sådan stopper man. Pas på, hun ikke sparker dig, Chili. Det kan godt være, at du kan gå bagom. Så skal du løbe bag. Pas på, Chili. Så rulle. Chili, så i stedet for, så ruller du ud. Chili, så ruller du bare sådan der til siden. Så ruller du herud. I stedet for, at du løfter dig, så får du Tones sko i hovedet, ikke? Så næste gang du falder, så ruller du ud på den anden side. Ikke?